Kender du serien F for Får? Hvis ikke, så ved du måske ikke, hvad stop motion er. Men det er faktisk en teknik, man har brugt i mange, mange år for at få ting, der ellers ikke var levende, til at blive levende. Eller virke levende i hvert fald. Stop motion er simpelthen billeder efter billeder. Ting, man bevæger et skridt ad gangen for at få en form for film. Kan du tage billeder? Og kan du åbne en app, så kan du lave stop motion. Det er ikke sværere. Og i den her artikel vil jeg vise dig, hvordan du gør.